Jeg går lige over bare. Jeg kan også godt lide makrel. Jeg elsker makrel. Jeg kan bare godt lide min mor Lise. Mor Lise? Jeg har faktisk fået en ny kæreste. Ja, yeah, det er Jan. Ja. Yeah. Er det ham, der ligner i en højere junk? Det er ham fra Nordnorsen. Han er også luttet. Jeg smutter. Knækbrød fra Føtex. Jeg kan kun anbefale dig, så husk at på smag. Vi er blevet sponsoreret af grisehud.dk.